has to find a way to get the ball to her feet. And then certainly scrutiny of Sweden come forward, looking for the first attack. It'll take many of the set pieces as well, including this first corner. Blackstenius for making a good play on it. Desiree Scott for keep. Here is Janine Becky, surrounded by yellow shirts, as they did 5 years ago to Germany. And who can actually control the game, let the players play. Deal is there as well. Becky delivers towards the penalty spot. The header from Gilles, off top. The opportunity to play for the French international team as well, Gilles. And those Quinn seeks to inspire. She keep it in, she did. Trying to find an option, it's going to come down. Aslani for Sweden. And Desiree. You have to make sure that all of those runs are picked up. Aslani takes a tumble. In the early going, towards the near post, away by. Looking to get Canada started. Christine Sinclair. Hoping to get on the end of this from Aslani. Consider the favourites, how they feel. I mean, you're on the same field. Traded wings over on the left-hand side. Prince has done. 4-2-3-1. At times it looks like a bit of a lopsided 4-4-2. I find Rolf. And the shot is well saved in the end. It came in from Rolfo. And Labbé, decent height. Ball in the air. Have to find feet. Have to find the Canadian feet and play from the Canadians. Yeah, gold medal game. Janine Becky waiting for the cavalry to arrive against Glass. Prince inside trying to curl one. Chapman cushioning it forward for Singh. Har ikke vundet guld med. Nathalie Bjørn. Jesse Fleming finder Becky. Jeg ved ikke, om svenskerne har set noget taktisk, eller det er noget tak. Fleming opfanger den bold. Fleming ud fra, men den anden vej igen. Det er altså godt gang i opgøret lige nu. Blackstenius holder den ind. Når man skal ud og spille det antal kampe her. Bold frem mod. Den vil. Rolfø. Sofia Jakobsson og Guri Aslani frem mod med det nye indlæg frem mod Aslani. Gang Quinn har ikke styr på den. Tager den med hånden og afslutter. Ja, det er fint for spillet, og her er det. Aslani. Der kommer 1-0 målet. Blackstenius sender svenskerne foran med 1-0 her i OL-finalen. Jubel ude på lægterne. Og så kommer hun altså på måltavlen igen for femte gang i træk. Stina Blackstenius. Det så så enkelt ud. Stort opmod, men jeg synes ikke rigtigt, vi kan snakke om et decideret drop derinde fra. Ja, Stina Blackstenius, der scorer i sin anden. Men det betyder faktisk, at kan stadigvæk ind i feltet. I hvert fald manifesterer sig. Labbé, der kender nogle af de nyt forsøg på hjørnespark frem til Seger, kommer også fint op her, men i stedet Hanna Glass, der forsøger at finde Sofia Jakobsson, men også rigtig fint målmandsspil af Labbé, som også er godt og grundigt sur på Jakobsson. Ja, han kommer der ind, men hun efterspørger op. Kan de komme med en afslutning her, svenskerne? Kan de godt, Seger? Også højdepunkter fra mændenes 5.000 meter finale i atletik, som netop finale til Mohamed Ahmed. Og så må vi. Jeg kan se, at Leon er kommet ind, men jeg tror, at de trænger. Jeg synes jo, enten Kanadas mest kendte fodboldspiller. Lawrence frem til Prince med afslutningen. Spillet fortsætter afsted. Svenskerne er Slani, men Prince tilbage til Grosso med afslutningen. Fint nok også afsluttet de her angreb en gang imellem for Canada. Det er måske et lidt et godt scenarie. Hvad? Har brug for den her pause, Prince. En Oha, Linda aldrig, for hun er altså ikke bokset ordentligt væk. I kom op på hesten igen, som man siger. Nej, Blackstenius bliver så alligevel derude her. Blackstenius frem mod Jakobsson, men og han scorer assist med Aslani. Ja, du har ret i.
viser måske også lidt om omkring svenskerne. De har jo et rutineret hold. Der er mange, der... Netop overfor Magdalena Eriksson. Ja, den er tæt på. Det var altså Sverige, der vandt. De der virkelig på de ydre, er der meget plads. Mange dage, og især også for, for den erfaring, som spillerne tager. I den kamp i 2019 for Sverige. Nu spiller der på banen her. Nicoline Sørensen. Men har indtil nu spillet i den svenske liga. Rolfø, der er den eneste svensker ind i feltet. Nu kommer Blixenius også. Ja, hun kommer ikke. Nej. Kom mod Aslani i stedet for. Anderne. I stedet godt spillet af Eriksson. Aslani, gode ting. Og Aslani. Det er en sparket så. 22-årig Rose. Nu kommer ind. Buchanan. Nej, selvfølgelig er det ikke Buchanan. Det er Chapman, der er så her. Sinclair, der falder til jorden efter en duel med Illestedt. Jeg tror, vi skal have en vare. Ja, det tror jeg også. Altså, kan hun gøre det for anden kamp i træk? Flemming mod Linda, eller gør hun? Jessie Flemming udligner i OL-finalen til Kanadas fordel. Altså, måske sige fremragende fra den her 23-årige spiller. Tager ansvaret på sin egen Ashley Lawrence. Kigger frem mod Sinclair, Lindahl. Og Brosso afslutter, og så er det Sinclair. Jessie Flemming. Og overmål den her gang for 1-1. Skytten for Canada. God mulighed her for kanadierne på. Svenskerne skulle udnytte den her gode periode, de så fik i. Det går efter planen, og de er presset, så tror de stadigvæk på. For længe, når hun får den indcentral af Slani. Skot spiller Blackstenius. Andersson med det første indlæg. Det er dårligt. Har selvfølgelig stadig muligheder for at afgøre det her. Måske mulighed her til Rolfø. Det er så en stor chance til Fridolina Rolfø. Det ved Peter Gerhardsen også godt ud. Keeperne, som der er på markspillerne. Nej, det er rigtigt. Altså, sparker, det kan blive en fordel. Ja, det bliver så svenskerne. Sverige, Kosovare, Aslani. Åh, hun brænder Aslani. På den eneste god tid. Flemming mod Lindahl, og det gør mod Stephanie Labbé, og den scorer hun. Ashley Lawrence, kort tilløb. Kort tilløb, og den tager hun ved Lindahl. Synes jeg så godt nok også. Kammerater. Vi holdt kammerater fra Rosengård. Skog mod Labbé. Schill. Går til bolden. Vanessa Schill, og hun brænder. Ja, tidligere i hvert fald. Abnegaard mod Labbé, og den tager hun. Anna Abnegaard. Leon. Leon mod Lindahl, og den tager OL-guldet til Sverige. Caroline Seger. Oh, mod Deanne Rose. Deanne Rose. Det er B. Jonas Andersson brænder.